Så skal du over gemeldet, ja. Yes. Flot. Meget fint. Yep. Ja, så kan I lige flytte herud af, kan I ikke det? Men Pernille, du må gerne gå ned og gøre dig klar. Gør. Du må ikke gå med igennem. Nå. Hvis du kan, så skal du ikke gå med igennem, Anna. Heller ikke der, Anna. Du skal uden for ellet. Ja, det er kun hesten. Ja, prøv at starte forfra. Start forfra. Lav en volte, og så start forfra. Det er kun hesten, der skal gå igennem forhindringerne. Nu skal han tisse. Jeg skal ikke gå der. Det er dernede i jorden om et øjeblik. Det var godt. Til hundekonkurrencer, der talte det som strafpoint, det der. Så, du skal over foran ham, Anna. Du må godt gå ind foran, når du bakker. Prøv at gå frem mod ham i stedet for. Ja. Foran der, ja. Flot. Jeg skal frem nu. Ja, det er fint. Er det der, I er kommet til, eller hvad? I bakker ikke hele vejen igennem. Nej, det er fint nok. Kom du bare herned. Så er Pernille, du bliver bare inde på midten der. Og Pernille, du må gerne sende musse rundt. Du skal lige have skiftet hænder. Ja, flot. Kom så. Sådan, godt, Pernille. Super. Lidt mere. En gang til. Sådan, så er du over. Fint. Så kan du gå videre. Flot. Og du skal helst blive udenfor. Yes, godt. Super. Og igen skal du helst blive uden for ellet. Yes, flot. Prøv lige at komme lidt væk, Anna. Ja, træk lidt herover. Så hun kan først på plads. Ja, godt. Super. Flot, Pernille. Og ind i sidebevægelsen. Og du vender hende om. Ja. Og så er det her. Ja.
Ja. Du skal bruge den anden ende af pisken. Ja, og lidt længere fremad. Det er bagparten, det der. Ja, midt på cirka. Lidt længere. Pas på skulderen. Ja. Og der, ja. Ja, det er lidt svært. Det skal jo heller ikke være nemt, vel? Godt, Mathias. Fint. Øj, god. Og op over broen. Yes. Godt, Mathias. Godt. Jeg kan ikke den. Kan du ikke lave sidelands? Nå, okay. Nej, det er i orden. Godt, Anna. Okay. Nej, du har da reddet igennem den med snorene. Sådan, ja, kom så. Flot. Super. Godt gået. Sådan, ja, og så ind i sidelands, og så drej hesten, ligesom du gør. Ja, og så brug benet. Brug benet. Wow! Bak lidt tilbage. Ja, og brug benet til at prikke til ham med foden. Ja? Ja? Ah, okay, nu bakker han. Du skal lige være lidt mere. Ja, jeg kommer og hjælper dig. Ja, dygtig. Den her skal du over. Sådan, ja. Godt. Ja, du skal helt ind og dreje hende rundt. Ja, sådan der, ja. Og så brug benet. Ja, okay. Du skal lige lidt mere sidebevægelse til, men det er okay. Sådan der, ja. Og hele vejen rundt. Pas på. Du kommer udenfor. Ja, flot. Ja, godt. Ja, og dreje rundt, ligesom... Jo, det kan du godt. Jamen, nu kommer Anne jo. Ja, godt, Anne. Bak. Ja, hvor flot. Og det er fint der. Klar for bare at ride fremad. Godt gået, Anne. Super. Hov, nu mister du broen der. Nej, det er færdigt. Det var flot. Så tager du den igen. Ej, det er Jo, det kan jeg godt. Tag den igen. Og du også, så skal du også bakke tilbage nu, eller hvad? Wow, stop hende op.